Så må vi gå ned i mindre mængder, så fylder vi bare svaret. De må godt sendes som begrænset mængde, eller som begrænset. De skal jo bare brydes ned. Det skal det lige jo. Der er jo ikke noget af det, som altså du må ikke tage en 200 liters trumle, uanset om det er det ene eller det andet stof, og sende det som begrænset mængde. Du er nødt til at fylde det på noget mindre. Det har jo været øvelsen hele vejen igennem. Og tabellen angiver bare, hvad det skal brydes ned. Altså med til. Ja. Ja, det er over til. Så var der ro. Det er i hvert fald sådan, som jeg har 10 plus spænder du fandme. Kom nu. Ikke? Så kan du gå hjem. Så er du. YouTube. I alle sammen har bare de nogle mærker på ryggen. Har jeg også nu? Kæmpe. Nu? Men jeg vidste godt, der var nogen, der ikke kunne tåle at få udleveret klistermærker, så går det jo galt. Det her, det er It's an boy.